Vi har et pendul her. Et pendul, det består af et lod og en snor. Pendulet har 3 stillinger. 2 yderstillinger og en hvilestilling. Hvilestillingen er i midten. Og 2 yderstillinger ude i siderne. For at få pendulet til at bevæge sig, skal tilføres noget potentiel energi, hvilket der allerede er i loddet nu, bare ved at det hænger over jorden. Men hvis vi tager det ud i en yderstilling og så slipper, så er den potentielt nu, inden jeg slipper. Men når jeg så slipper den, så omdannes det til kinetisk energi, hvilket er bevægelsesenergi, altså når loddet er undervejs, indtil det rammer midten, og så fortsætter, så tilføres der noget, eller så omdannes det til kinetisk energi igen, indtil loddet møder den anden yderstilling. Og sådan bliver det faktisk ved, indtil man stopper loddet igen. En svingning har en svingningstid. En svingningstid er, at den går fra sit ene yderpunkt til et andet punkt og kommer tilbage til det yderpunkt, hvor den startede fra. Svingningstid skrives som st eller t. Formlen for svingningstid er 2 gange pi gange kvadratroden af længde delt i tyngdeacceleration. Tyngdeacceleration er altid 9,82 i Danmark. Det, der påvirker svingningstiden, er blandt andet snorens længde, luftmodstanden, kuglens vægt eller amplituden. Den har altid én variabel ad gangen. Jeg vil gerne fortælle jer om penduls frekvens. Frekvens det er det antal svingninger, et pendul kan nå at svinge på 1 sekund. Frekvens det måles i enheden hertz. Så for eksempel hvis en kugle kan nå at svinge 10 svingninger på 1 sekund, så er dens frekvens 10 hertz. I dette skema har vi for eksempel lavet 10 målinger, hvor vi kun har ændret på snorens længde. Den øverste række er antal svingninger per 10. sekund, og nedenunder har vi så fundet ud af frekvensen ved at dividere med 10. Nu skal vi finde hastigheden på pendulets svingning, og det gør man ved at bruge denne formel. Og E-pot, det står for potentiel energi, er lige med M gange G gange H, som er masse gange tyngdeacceleration gange højde. Og højden det er fra gulvet og op til kuglen. Så skal man finde bevægelsesenergien mellem yderstilling og hvilestilling. Og det gør man med formlen E-kin er lige med E-pot yderstilling minus E-pot hvilestilling. Det vil sige, E-kin er lige med 2,15 minus 1,72 er lige med 0,423, som er hastighed er lige med kvadratrod E-kin i en halv gange M. Og så bruger vi det, vi lige har regnet ud her, og siger kvadratrod 0,43 i parentes en halv gange 0,175. Og det er lige med 2,22 meter i sekundet